Jeg sidder her med min nye roman Gennem dine øjne, og jeg vil gerne læse en lille bid højt fra den. Og i den bid, jeg læser, der lægger fortælleren, der hedder Peter, ligesom jeg gør, han lægger sine børn. Og det får ham til at huske en bestemt episode, da han gik i børnehave, hvor han sammen med nogle venner har været, eller venner i børnehaven, har været 3 uger på feriekoloni. Det var man dengang, jeg var barn. De har været 3 uger på feriekoloni, og der har de opdaget, at de kan komme ind i hinandens drømme. Og det har bundet dem sammen i et slags broder- og søsterskab, har så givet dem en meget tæt oplevelse af at være sammen med hinanden og begyndelsen til et meget tæt venskab. Og det har så nogle konsekvenser, da de kommer tilbage, og det er det, jeg kommer til at læse om dem. Den aften, da jeg havde lagt børnene, huskede jeg en situation. Vi var kommet hjem fra Carlsberggården, det er den her feriekoloni. Vi trådte ud af bussen, forældrene var kommet for at hente os. Simon og Lisa og jeg stod tæt sammen. Vi stod og så på vores forældre. De var kommet for at hente os, de var på vej hen imod os, men de var standset op. De må have kunne se på os, at noget var anderledes. Det var, som om vi ikke genkendte dem. Som om der var kommet en fremmedhed ind mellem dem og os, og de forstod det ikke. Vi følte det øjeblik ikke, det var vores forældre, vi dybest set hørte sammen med. Vores virkelige familie var ikke de voksne. Vores virkelige familie var os, Lisa, Simon og mig. Sådan stod vi, os tre af vores forældre, fastfrosset på hver side af en afstand af uforklarlig fremmedhed. Så kom Maria frem imod os. Maria er en af drengenes lillesøster. Først gik hun, så løb hun, og så kastede hun sig ind til Simon. Hun tog ham i hånden og trak ham rundt foran bussen, fra gruppe til gruppe af børn og voksne. Det er min Simon, sagde hun. Det er min Simon. Det brød fortrydelsen. Det genetablerede familierne. Vi genkendte vores forældre. Men i et kort øjeblik havde vi set noget. At der under familiebåndene kan findes noget dybere end anden samhørighed.